Velkommen til en særlig Motorola Unbox 3 Talk Special. Forskellige situationer kræver forskellige kameraer. Den nye Motorola One Zoom med det brancheledende quad-kamera-system giver dig det bedste kamera i hver enkelt situation. Kamerasensoren på 48 megapixel tager billeder med quad-pixel-teknologi og OIS, bedre kendt som optisk billedstabilisering, som giver skarpe billeder både dag og nat. Takket være den optiske zoom med høj opløsning kan du zoome ind, uden at det går ud over billedkvaliteten. Tag fantastiske panoramabilleder med ultrahvide vinkelkameraer, som hjælper dig med at få 4 gange så meget med på billedet. Zoom ind, uden at det går ud over billedkvaliteten, og tag fantastiske panoramabilleder, hvor du får 4 gange så meget af motivet med. Tag klare billeder i mørke, som bliver helt skarpe uden uønskede bevægelser, takket være den optiske billedstabilisering. Lad aldrig en god selfie blive ødelagt af dårlig belysning. Quadpixel-teknologien giver dig 4 gange højere lysfølsomhed. Batteriet på 4000 mAh kan holde i op til 2 dage på en enkelt opladning. Den knivskarpe skærm vækker dine billeder og film til live og kan låses op på et øjeblik ved hjælp af fingeraftrykslæseren, som kun dukker op, når du har brug for den. Elegant satinglas i 3D-design omslutter mobiltelefonen og giver den en silkeblød, smudsafvisende finish. Batteri til flere timers brug efter få minutters opladning. Det nye skud på stammen i One-familien giver imponerende meget for pengene, og det er første gang, vi ser en indbygget fingeraftrykslæser i skærmen på en Motorola-mobil. Bagsiden af telefonen er designet i fedtafvisende 3D-mat satinglas, og det er så godt som umuligt at se fedtede fingre på bagsiden. Tjek priserne og vores abonnementer på 3.dk. Ha' det godt, til vi ses igen.